Peter Gade, tillykke, så er der en VM-medalje i hus. Hvordan har du det lige nu? Ja, jeg er rigtig glad for, at jeg vinder kampen. Jeg er rigtig glad for, at jeg har en medalje, som du siger, i hus til Danmark. Det er jeg stolt over. Det er nogle år siden sidst, og rigtig mange år siden første gang. Men det er fedt at gøre det igen, og så fantastisk at gøre det her med den opbakning. Yamada var en god spiller, og han blev godt fra sig i dag. Men jeg synes, jeg var rolig hele vejen igennem. Spillede mit spil. Gjorde det, jeg rent taktisk skulle gøre. Og på et eller andet tidspunkt, så viste jeg, så ville han knække. Det gjorde han også. Du ser ud til at befinde dig utrolig godt på trods af varmen. Hvad er det, der er så specielt for dig ved at spille herinde? Først og fremmest er det selvfølgelig opbakning. Altså det er en meget, meget intim hal. Den er ikke specielt stor, og stemningen er fantastisk. Og man mærker næsten publikum tæt omkring sig, og det kan jeg godt lide. Det har jeg været vant til, siden jeg var her. Jeg var knægt og spillede i små haller i Danmark, så at gøre det til et VM, det er ret fedt. Nu nævner du selv det, da du var knægt. Du er jo ved at være gammel, og Lars Påskes exit i dag betyder jo faktisk, at du er den ældste. Ja, det frygtede jeg lidt, du vil sige, men ja, det må vi tage derfra. Jeg føler mig ikke helt så gammel, som jeg er. Det vælger jeg i hvert fald at prøve at overbevise mig selv om. Men jeg nyder det selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg er tilbage. Og at kunne spille sådan nogle turneringer som den her, det er det, man træner for. Og jeg nyder hver sekund. Og nydelse, det er også noget af det, der karakteriserer dig. Gourmet Gade har vi døbt dig ind på vores side. Hvad siger du til det? Det ved jeg ikke, det er første gang, jeg hører det, men jamen, jeg elsker mad, og jeg elsker vin og alle de her ting. Og nu er jeg i Paris, og så nyder jeg selvfølgelig det. Jeg kan ikke rigtig nyde vinen, men jeg kan nyde den rigtig god mad, og det gør jeg efter hver kamp, jeg har spillet, og det skal jeg også i aften. Men ved du hvad, jeg er sikker på søndag, så nyder vi et stort glas vin sammen, når du hænger guldet om halsen. Hvis det sker, så bliver det mere end bare et almindeligt glas i hvert fald. Men der er lang vej til det endnu. Det er godt.